Hvad så, Jan B? Hvad så? Jeg har hørt, at de kalder Mr. Butterfinger. Jeg kan sgu ikke lide Butterfingers. Hvad? Kan du lige forklare om, at hvad er Butterfinger? Det er noget udefinerbart. Knasende stas med chokolade omkring. Det kan ikke anbefales. Men ved du hvad, der kan anbefales? Dem her. De kan anbefales. De er set på udvalgte steder i Danmark. Skittles. Yes.